Altså folkens, så velkommen til en video. I dag så er det flaskehalsen med kriller. Skal jeg starte eller hvad? Ja. Nej, vi står sådan en papir. Hvad sådan, vi skal også lige forklare reglerne jo. Ja, okay. Hvis nu jeg drejer den her sådan her, og så den lander på, Vinduet. ja, så er det så kriller, der skal vi spise en vindue eller 2 eller 5, eller hvad fuck det så bliver. Så skal vi sige, så skal vi have 5 ind i munden. Ja, det kan vi godt sige. Ja. Og der er et par klamme ting. Men skal vi komme i gang? Er det ikke sådan? Ja. Sten, saks, papir nu. Jo. Sten, saks, papir nu. Ja. Yes. Ja. Så er det bare sådan, der starter. Og vindue. 5 vindruer ind i have 5 vindruer ind i munden, og så skal du spise dem. Det bliver lækkert. Og det bliver ikke særlig lækkert. For jeg havde det. Der skal lige ikke være stille på. Det er lidt klamt. Okay, den jeg frygter allermest, det er nok kakao. Og det er en af dem, der bliver lidt sjov. Jeg kan ikke have mere 4. Det er helt. Jeg kan ikke. Nej, her er jeg ikke må. Okay. 5 i munden til spisen. En af dem, der bliver lidt sjov at se på, det er på citron. Den er virkelig klam. Og remoulade. Har du spist den? Du smasker. Jeg kunne godt have den i munden. Smager faktisk godt. Så er det Bastian. Ja! Remoulade! En teske remoulade. Ej! Så går jeg lige her. Sådan. Det var Bastian. Det er Bastian. Det gør jeg godt her. Gør du? Ja. Og hvordan gør man her. det? Bastian, hold du den. Sådan. Så meget remoulade. Det kunne jeg godt lide. Det kunne jeg godt spise. Det her. Så meget remoulade. Du skal nok lige sætte munden. Læg dig, og jeg lægger. Okay. Remoulade. Og der er Bastian. Er du klam? Det smager sgu fucking godt. Ja. Så de to. Ej, den var forfærdelig faktisk. Det er sgu det bedste med det. Ej, jeg vil godt have gulerødden og de bananen. Nej! Fedt, så får jeg gulerødden. Du har kun fået gå indtil videre. Og hvis vi ser, du skal spise den på 1 minut. Og tiden. Og ja, sådan der. Nej, du skal jo gå ind på... Du skal ikke gøre sådan der. Det skal ikke din på din nar. Fordi... Ja, nu du skal ikke blive ved med at spise den. Nej, jeg har bare sådan der. Det er bare heroppe til os. Ja. Eller... Nej, stop ud. Nej, hvad? 3, 2, 1, nu. Og det sidste. Og du skal spise den der, ellers skal du må ikke spise. Du får kun 1 minut til at spise i. Ja, det er den gode. Jeg elsker gulerod. Ja. Okay, den jeg allerhelst vil have nu, det er banan. Ja. Du har et halvt minut mere. Ellers, du må ikke spise mere. Noget der. Ti, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Stop. Ja, så ser vi lige, hvor meget han har fået spist. Ikke for meget, da. Den ligger så til siden. Får jeg bag. Nej, jo. Oh. Så er det dig, Bastian. Sebastian. Der er ingen, så er det om mig. Nej, kakao! Hvorfor er kun de dårlige? Så han har fået alt det gode, han har fået. Jeg vil gerne have den her. Det vil jeg faktisk også. Underligt. Jeg skal ikke få meget på, for du må ikke spytte det ud. Så meget kakao. Du skal nok have det længere ind, så de kan se det. Så meget kakao. Og det kan pulver. Nu skal jeg Hvad var det for en, jeg... Jeg har ikke fået. Er I klar? Kom den ind. Smager det godt? Ja, du må ikke spytte. Nej! Nej! Du må- Nej! Nej! Nej, det må du ikke! Det er vores flaske! Nej, den skal være fuld. Nej, man må ikke forlade lokalet. Nej, jeg kunne have jo vand. Det må man ikke. Jo. Nej, først efter. Først efter. Man vil først forlade efter. Sådan er reglerne altid. Nå, bare kom. De to. For de fjernkanal. Ja, kom nu i stedet for at vise. Kom nu! Kom nu bare. Jeg har ikke fået... Jeg kan sådan set lide alle ting, hvad der er. Så jeg glemmer bare til at få en ting. Ja! Yes. Det er min yndlingsting, der er. Det her, det elsker. Her holder du. Nej, hvad? Jo. Sådan en teske. Sådan noget her. Nom, nom. Ej, det falder ikke, okay. Smager faktisk ikke så godt igen. Yes! Nej. Nej. Det peger ikke ind. Ej. Det sætter ikke. Ja! Citron. Nej, det var den jeg gamle har haft. Og så ser vi, hvor meget jeg hælder i. Ja, det bestemmer jeg. Nej, det skal jeg. Nej, det er mig. Sådan. Altså, du skal jo ligesom ikke bruge den, vel? Der er ligesom meget andet, vi skal bruge den. Ja, vi skal bruge den til meget andet, ikke også? Der skal også møg i sådan en. Sådan. Så lidt citron. Kom nu bare. Det var god at få, hva'? Vi skal ned med. Ja. Please tørre bananer. Ej, det er ret på den. Nej. Nej, yes. Nej. Yes. Yeah! Kom. No. Kom nu. Ja! Ja, mine rosiner. Men man skal kun have 5 der også. Ja. Yes, han kan ikke lide rosiner. Det var god med at komme ned med citron. Ej, det smager lidt ulækkert. For kakao blandet med citron. Ad. Nej, du må ikke smide det ud. Skal de alle sammen med? Jeg kan godt tage det sidste. Ja, det skal jeg jo sådan der. Jeg spiser en hel par rosiner. Gå lige lidt længere tilbage, så den bliver sikker. 100. Skal jeg lige få alle sammen ud til dig. Jeg kan slet ikke lide rosiner. Slet ikke. Jeg hader rosiner. Jeg håber også bare på, at basen vil få rosiner. Jeg kan godt lide rosiner. Hvad er det? Gælder?
Jeg elsker rosiner. Med det. Ja, så skal jeg spise 5 af dem her tørre bananer. Hvad gør du nu? Ja, det er vores festmåltid. Hvad er for mig? Jeg kan med på mål. Jeg kan med i munden. 4. 5. Ja. 7. Nå, smager det. Og jeg kan godt kigge. Ah. Tak fordi du er med. Husk at give like og subscribe, så ses vi til næste video. Hej hej. Au.